Okay, lige en lille video. Her for mig, jeg vil vise, hvordan du laver et lille kanonslag. Du skal bruge enden af et heksehyl. Altså ikke der, altså ikke den her ende, hvor der er krudt i, men den anden ende sådan lige her, hvor der det der ligger i. Og så skal du simpelthen sådan her og folde det sådan lige hernede. Det gør jeg lige ud. Så du skal sådan folde den, og så bare tape til, og så skal krudt ned i det. Du skal faktisk ikke bruge særlig meget, du skal bare bruge et heksehyl. Hvor du sådan bruge krudtet indeni. Det var jeg lige gjort. Så kan du så bruge den her, hvor der er krudt ned, det skal hernede i, og det er nemt nok. Du skal sådan, jeg viser mig godt med en hånd. Du skal sådan sætte den her dut hernede i, hvor der er krudt i, og så bare trykke med en tange. Det har jeg lige gjort. Okay. Den er krudt i, jeg ved ikke, om jeg skal, så skal I simpelthen få den samlet. Det gør vi. Og gør sådan her, og så sådan tage den, og så gør sådan her. Så I kan, som I kan se, sådan lige lave sådan en lille fold, så der ikke kan komme noget ud, og så skal I simpelthen bare have den samlet. Det gør I simpelthen bare lige ved at proppe lidt stramt. Og en gaffetape rundt om. Og stramt, når jeg mener det, så skal jeg mene simpelthen, at I bare fuldstændig sådan skal virkelig bare spænde rundt om, så I næsten ikke, så jeg kan komme luft ud, så bare sådan der. Og lige at tage et til lag, sådan lige for at være helt sikker. Sådan der. Bum. Jeg skal ud for fedt det her, så. Så kommer jeg tilbage. Hej. For helvede. Nu kan jeg sådan prøve det. Lad os prøve det. Nu laver du iskanonslag. Nikkels!